Hej skat! Velkommen til vores house-tour! Jeg tror lige, vi spoler tiden lidt tilbage. Hej venner. Længe siden. Nå, hvor har jeg bare glædet mig til at kunne sige hej igen. Lige nu sidder jeg i mit drivhus. Men jeg tænker lige at sætte jer lidt ind i, hvad det egentlig er, der foregår her. Der kom lige en kat. Willy! Willy bor her. Du kender mig måske her fra YouTube, hvor jeg i mange år delte ud af mit liv op- og nedturene og alt det fede og alt det nederen. Det var mange år med meget knald på, mange år, jeg nærmest ikke kan huske. Der var enormt mange fede ting ved at vokse op på nettet, rigtig mange læringer. Men der var også rigtig mange ting, som jeg ikke nåede at bearbejde i processen, og i 2019, der blev jeg syg, meget syg med angst, stress og depression. Og derefter måtte jeg kigge mig selv i spejlet og finde ud af, hvad der var vigtigt for mig. Og i den proces fandt jeg ud af, at naturen er den allerbedste medicin for mig. Så der startede et lille bitte frø med at spire om at komme til at bo på landet en dag. Og i 2022, der tog vi springet og købte den her elgamle gård fra 1877, som virkelig trængte til en kærlig hånd. Med gården fulgte to drengeheste, Shetlandsponier Anton og Sofus. Selvfølgelig måtte de have lov til at bo her, selvom jeg aldrig nogensinde har haft heste før. 4 dage efter vi flyttede ind, der kom jeg til at køre forbi et internat på vej hjem fra arbejde, og med hjem kom Iris, vores skønne, smukke, sorte internatkat, som ingen ville have. Hun var blevet fundet på en resteplads med killinger i en papkasse, og hun måtte selvfølgelig med hjem. Inden længe så kom der hønsedamer til. At få høns bliver hurtigt en afhængighed, så man finder ret hurtigt ud af, at 6 er ikke nok. Måske vi skal have 10, måske vi skal have 20, og lige pludselig havde vi 25 plus kyllinger. I processen finder man jo også ud af, at nogle af dem skal dø og have hovedet af, alt det og meget mere har vi skulle lære hen ad vejen. Willy flyttede ind i sommeren 22, en lille missekat, som skulle holde Iris ved selskab. De var ikke gode venner i starten, men nu er det ved at være. Og udover det, ligesom man måske kan fornemme herinde i drivhuset, tomaterne de til forspiring, så spirede drømmen også om at blive selvforsynende med grøntsager. Og så selvfølgelig elefanten i rummet, det ældgamle hus, som trænger til en kæmpestor renovering, som vi har været i gang med. Og hele den proces har jeg filmet, og det eventyr, det starter lige her for dig. Jeg håber virkelig meget, at du har lyst til at se med. Alt er learning by doing. Vi lærer hen ad vejen, og udgangspunktet var, at vi ingenting vidste. Vi har begge to været bymennesker. Jeg har boet i København i mange år og har fuld fart på med rød løber, perukker og øjenvipper, hvad man måske ellers kan huske mig for. Men sådan er det ikke længere. Jeg har været så spændt på at smide det her ud i verden, og jeg håber simpelthen sådan, at du på en eller anden måde kan læne dig tilbage, nyde det, spænd sikkerhedsselen og find dig en kop kaffe eller en Pepsi Max, fordi at det skal nok blive meget, meget spændende og enormt sjovt. Tak fordi du gider, og velkommen til. I dag, der tænker jeg, at det er en god idé at vise huset her. Hvad laver du? Det er dig, der står sådan. Og piller næs? Ja, meget. Lad mig være. Lige lidt info om huset her. Det er fra 1877, og er basically noget gammel lort. Derfor skal vi have renoveret det fra top til tå. Men det er måske meget fedt lige at se det, inden vi begynder på det. Så kom indenfor. Jeg har så bare det her tøj på, det skal I lade være. Vi starter i det ydmyge køkken. Jeg tænder det lyset her. Vi starter i det ydmyge køkken, som nogen på et tidspunkt har valgt at lave 10 meter langt. Jeg faldt enormt meget for det her gaskomfur, da vi var ude at se det. Det kan jeg ikke anbefale, fordi det sviner. Og så er der sådan nogle rigtig dejlige fuger og noget i bordpladen, som vi er ved at blive fuldstændig. Du behøver ikke filme det så tæt på, fordi der er så meget snavs. Men det ser sådan her ud. Herover der rod. Det roder, fordi at da vi flyttede ind, så vidste vi godt, at vi skulle lave om, så det er derfor, det roder. Når vi så går herhen i den anden ende af køkkenet, så har vi herinde vores lille landrum. Vores lille opbevaringsrum her, vi har noget sukker, noget mel, noget gang i den her, noget konserves, det skal man have, når man bor sådan et sted her. Herinde, der har vi et gæsteværelse. Sengen, den har vi lige stillet op her, fordi vi skal have det rykket ud. Der er en kat, der har pisset en gang. Der, kan man se det? Du kan se alt, men gulvet skal jo af, det er derfor. Jamen alt skal af. Altså fint rum, sådan noget. Vi planlægger at skal ligge en væg ned og sådan noget der. Hvad så? Skal du filme hende sådan? Ja. Yeah. Jeg tænker ikke at gå så meget i detaljer med, hvad vi skal lave, vel? Tænker du det? Nej. Så kommer vi herover i pejsestuen. Ja, ja, men det er pejsestuen. Så kommer vi herover i spiseafdelingen, stue. Det skal siges, at vi aldrig bruger det her spisebord, fordi vi spiser i sofaen, og det skal laves om på. Du ser fandme lille ud lige nu. Ja, lille. Og det skal laves om på, når vi får det nye der. Ikke? Jo. Så herover der har vi stuen. Sofastuen herover. Mikkel, han besluttede sig for,
at det ægte fjernsyn, syn, det skulle han have over i hans mandehule, som er vores, bliver vores midlertidige lejlighed, men den skal I nok få se. Så nu har vi et elgammelt fjernsyn her, som han ikke engang har givet at hænge op, som står her og ser helvede til ud med en masse huller i væggen. Men det er jo, hvad det er herinde. Den store lyserøde sofa, som jo passer ideelt til huset her, og så har vi vores soveværelse herinde. Det er... Her vi sover inde. Det er meget simpelt, alt muligt, men som I kan se her, så er der lidt med, finish her. Og det bærer det hele meget præg af. Der er også skimmelsvamp i vinduet, men det behøver du ikke at filme. Jeg tror ikke, det er så sundt med det skimmelsvamp. Det er det ikke. Vel? Nej. Jeg tror, der er rigtig meget her. Herude, der har vi vores yndlingsdel af huset, nemlig badeværelset. Men først... Helvedestrappen, som samtlige familiemedlemmer ikke kan gå op ad, og det kan man godt forstå. Og vi startede med at synes, at vi skulle sove ovenpå, men når man skulle ned om natten og tis, så var det rene helvede. Så den skal klart laves om noget med en hall og sådan noget her, men det kan man slet ikke se for sig endnu. Herude har vi badeværelset. Det bærer præg af, at jeg ikke så godt lide at kan vaske tøj. Ej, det er fint nok, er det ikke? Jo. Skal de gøre sådan her? Nej, det er derfor, de går i stykker. Okay. Der er rigtig meget skimmelsvamp herude. Man kan se det inde i brugsignesien, men det behøver vi ikke. Nej, jeg ved ikke hvorfor. Altså. Men det er jo fordi, vi huset er gammelt. Det har ikke noget med os at gøre. Har det? Man kan starte med at tørre klinkerne af, når man har været i bad. Ja. Det gør vi set, når vi får det nye badeværelse. Vi pisser på det nu, fordi at det skal ned. Altså, vi pisser ja, vi okay. Ikke. Nej. Jo. Nej, gør du det? Nej. Du kæft. Nej. Du pisser dig også derinde. Nej, jeg gør sgu. Når du er i bad? Nej, jeg pisser inden jeg går i bad. Det er også lige meget, men herude skal vi have master bathroom. dobbeltbrus her. Er du sikker på det? I skal forestille jer det. Er det ikke her, det skal være? Det er det, vi skal bestemme os for. Det har vi ikke gjort endnu. Der skal i hvert fald være dobbeltbrus herude. Vi skal have kæmpe spejl og med godt lys. Og vi skal have... Jeg vil gerne have et badekam, det får vi nok ikke plads til. Nej. Men vi skal også have bryggers og sådan noget hernede. Alt skal pilles ud her, så skal rumfordelingen laves helt om. Køkkenet skal hen i stuen og alt muligt spændende. Det er fandme hårdt at gå og filme. Hvorfor det? Det er det bare. Okay. Sådan. Nå, lad os lige gå ovenpå. Det her, det behøver vi ikke at gøre langt. Fordi det er helvede til heroppe. Jeg har keramikværksted heroppe nu. Hvorfor skal du finde den sådan der? Ja, det der er jo øjenhøjde. Ej, jeg lukker lidt heroppe. Her der har vi det, vi kalder roderummet. Man kan ikke se det, fordi filmer op af. Hvorfor gør du det? Så bliver det jo grimt. Ja, det er jo grimt. Heroppe har vi det, vi kalder roderummet. Bare kom op. Heroppe, der har vi keramikværkstedet. Som I kan se her, det bærer det meget præg af. Dine små kreationer, så har jeg elsket at sidde her og dreje ud over og sådan noget. Og der skal være rodet i et keramikværksted. Det skal svine. Det er en del af den kreative proces. Herover, der har vi åbenbart også kattetoilet. Ej, så har han pisset. Ja, det sagde jeg til dig i går. Han er umulig. Det er fordi, du ikke har tømt den. Prøv at kigge den. Ja, har jeg ikke tømt den. Hvorfor skider han heroppe? Det har du lært ham. Åh, det har jeg da ikke. Nå. Her der har vi et walk-in closet. Det kan man ikke kalde det, skat. Det er skab. Ja, det er skab sat op af en skillevæg. Og herover der sov vi i gamle dage. Eller for nogle måneder siden. Og så har vi haft gang i noget derovre på væggen ved siden af kattetoilettet. Som er der, fordi katten skider heroppe, og jeg er ved at vende ham af med det. Fordi vi har haft mus, meget mus har vi haft imellem lagene. Så om natten, så kan jeg sige, at der var fest. Så derinde, der er der fælder og sådan noget, har vi egentlig tjekket dem. Måske det er derfor, det lugter sådan. Nej, det er sgu da fordi, den pisser. Nå ja. Her er der view. Kan du filme view? Jamen, det er godt med de vinduer lige rene. Wow. Nå, men så fordi så det... Så slukker jeg lige lidt. Nå ja. Så hernede og trappen her. Det her, det er gården i gamle dage. Vi har dette billede her. I gamle, gamle dage. Der var det rødt med lade her. Er det den samme lade? Ja. Er det? Ja. Nå, men her kan vi se, hvad det er, jeg mener med samme lade, fordi det er sådan her, huset ser ud i dag. Det er så ikke den lade. Nej, den der lade. Det er sådan der, huset ser ud i dag. Så kan man se, hvordan gården er. Agtig. Ikke? Og lige om lidt... Hold da op, du er tæt på nu. Og lige om lidt bliver det meget bedre. Du mangler at vise gæstetoilettet. Nå ja, herinde der har vi et lille toilet. Lyset virker ikke, det har det aldrig gjort, mens vi har boet her. Og det er kattens toilet. Og vi har aldrig nogensinde tændt den der bruse, så vi ved ikke, om det virker. Genial håndvask. Den er til salg, hvis man selv vil pille den ned. Men det var faktisk the house tour. Der er 185 kvadratmeter. Men det hele skal laves om. Så det begynder vi på lige om lidt. Det bliver i hvert fald en spændende proces. Zoomer du nu? Nej. Hvad laver du så? Hvad laver du? Tager du billeder imens?
Super nu! Du skal ikke super så meget, det gider jeg ikke. Jeg er i gang med at pakke hele huset ned. Altså alt. Jeg føler, vi skal flytte igen. Det skal vi også, men kun 30 meter over i laden. Altså, det der med at pakke flyttekasser, det hader jeg. Jeg synes simpelthen, det er kedeligt. Men der kommer noget godt ud af det, og det er, at vi endelig kan komme i gang med at renovere huset her. Og det glæder vi os jo sindssygt meget til. Men jeg skal lige... Lige nu er, sidder vi i bilen. Vi er på vej efter den mærkeligste ting, tror jeg, vi nogensinde til dato har købt på nettet. Nemlig 10 høns, vi har bestilt online, som bliver leveret på en resteplads i nærheden. Så det er meget, meget spændende. Vi har 2 flyttekasser om bag i bilen, og så har vi fået at vide, at der bare er en lastbil med høns. Det er bare mobile pay. Ja, ja. Og det er fra en fjerkræsfarm, og alt er godt og sådan noget, men det er så spændende. Det er en del af landbrugslivet, vi ikke har prøvet før, men jeg er så spændt på at se, hvordan det fungerer. Så! Hej, hønsepiger! Kan man se jer herinde? Man kan måske høre jer lidt. Nå, så skal jeg. Hej! Det er fordi, det er orkan. Jeg har valgt at hente dem i orkan. Nå, men det var da 10 nye høns. Så spændende. Så er der nye hønsepiger i flokken. Hej damer, velkommen til. De andre, de er stadigvæk ude foran, fordi at de her, de skal lige vende sig til at sidde på pinden, og så kommer de ind. Ej, det var så hyggeligt. Nu er der kommet en traktor. Vi er bestilt på en trailer. Vi har aldrig kørt traktor før, men det har han styr på den gamle. Der er orkan udenfor. Det er meget, meget spændende, fordi vi har aldrig nogensinde kørt traktor før, nogen af os. Men vi mangler den, fordi vejen herned, vi skraber simpelthen skroget på vores biler hver dag. Og noget med, at man, den kan man bruge til det. Mikkel siger i hvert fald, at den bliver vi nødt til at have. Så nu har vi betalt dyre domme for den, og den er fra 1900 og noget røvhul. Den er elgammel. Det kan man nok også fornemme. Så nu skal vi lære at køre den. Hvor er det spændende. Så er det jo spændende, om den kan starte nu. Nu må vi se. Der er lidt bøvl med den, kan jeg godt fornemme her. Kom så, gamle. Så. Nej, hvor godt. Ej, prøv at se. Det er så spændende, det her. Jeg har lidt nerve over det. Se en glad mand der. Ej, den glider lidt, synes jeg, den her. Nej, ikke så godt. Nu er det Mikkels første køretur i svinet nu her. Hold kæft, hvor er det godt det her, hva'? Så kunne den da være her. Jeg synes godt nok, den larmer lidt. Jeg synes godt, den larmer lidt. Jeg kan godt finde ud af at køre den, det kan jeg sagtens. Ja? Ja, ja. Med at pille den ældgamle køkkenhave ned, inklusive drivhuset her. Ikke at det her er en havtyve, fordi jeg ved ikke, hvad jeg laver. Så vi er ved at pille glasene ud her. Vi har gang i traktoren, I ved. Der er gang i den her. Vi er lige ved at lære den at kende, se hvad den kan. Og så skal vi på en eller anden måde have etableret en ny køkkenhave. Først skal vi lige have pillet alt det her ned. Hvordan gør man det? Jeg skal bare trække lige så stille. Yes. Jeg kan tage den. Så løfter man bare lige så stille glasset ud her. Sætter det her over. Fordi man gemmer alt, når man bor på sådan en gård her. Så kan man åbenbart bruge det hele igen. Og så tæt på, som ja, jeg skal da. Tada! Du står det her, da. Ja. Sikke et kamp. I skal være glade for, at I ikke har set det. Fordi det var ikke kønt. Nu kan man fornemme, at der på et tidspunkt kommer en køkkenhave her. Vi har også det her skodhus. Som er pilrådent. Men vi tænker, at vi på et tidspunkt måske skal lave et lille noget med det også. Men alting til sin tid. Nu fik vi gjort det her, det har vi ville længe. Jeg går her på havevandring. For lige at få styr på tropperne. Ikke fordi der er så meget nu, fordi... Hvad er det? Februar. Men der er noget, jeg lige har opdaget. Jeg bliver nødt til at vise jer helt op og ringe over.
Det gamle gode rabarberbed, det skyder fandme. Lige så stille kan man se, at noget af foråret er på vej. Lige om lidt, så bliver dagene meget længere, og solen ligesom lige nu kommer til at være her meget mere. Men faktisk, så er der også noget, altså det her det lyder lidt skørt, ikke også? Men der er noget i mig, som på en eller anden måde også godt kan frygte foråret lidt og sommeren. Fordi når man bor sådan et sted her, så er den lyse tid af året den tid, hvor man har allermest at se til. Og for mig, der kan det godt være lidt svært sådan at jonglere det. Altså sådan at sige, okay, det klarer vi i morgen og sådan noget. Jeg har lært det lidt. Jeg har kun boet her et år. Og nu er det jo ikke, fordi vi er gået i gang med det helt store endnu, men det kan være svært for mig ligesom at sådan navigere i det der med, at okay, kartoflerne skal sættes, og vi mangler lige køkkenhaven, og vi skal det her, og gårdspladsen er ukrudt, og nu ved jeg, at vi står over for den her gigantiske renovering, og så kan jeg godt sådan på forhånd blive lidt bekymret for, om du ved, om jeg kan klare det, om jeg sådan kan rumme det, men heldigvis så taler vi enormt meget om det, og mærker meget efter, hvad I siger, eller hvad de siger, de kloge, og tager det en dag i gangen, altså, men det er også det, man køber med sådan et sted her. Det er jo, at man bliver nødt til at tage tingene en dag i gangen, fordi for det første så går langt størstedelen af det, man planlægger, aldrig som man havde håbet. Og for det andet, så har det jo selvfølgelig bare sine pligter at bo så fantastisk et sted her med så meget natur, som også skal tæmmes en lille smule og sådan noget. Men prøv nu at se her, hvad der også er et tegn på forår. Alle de små piber. Glæder du dig til, at vi skal renovere? Ja. Vi har jo som bekendt fået ny besætning i hønsegården, nye damer, og jeg skal sige jer, der er rama. Der er rama. I skaber jer sådan. I skal byde de nye velkommen, ikke også? Signe. Nå, det var godt, du selv kunne komme ud. Hold op, hvor du skraber. Hej Signe Nutter. Hej Nutter Nulle. Du kan da godt blive venner med dem. Det er hende, der bestemmer. Det er hende her, selvom vi har. Jeg kan ikke få lov til at snakke for dig. Som du larmer. Selvom vi har to kæmpe store haner, så er det den her lille røde satan, der bestemmer. Og hun er også min yndlings. Jeg elsker de høns. Man skal have høns. Der er gang i sådan noget hakkeorden nu her. Fordi når man får ny besætning høns til nogle gamle, så skal de lige sådan etablere, hvem det er, der bestemmer. Så der er lige sådan lidt drama for tiden. Det tager lige nogle dage. Håber jeg. Det er jo ikke fordi... Jeg har flere års erfaring med hønsehold. Jeg lader bare, som om jeg godt kan finde ud af det. Det plejer også at gå, når det er sådan, vi gør. Og sådan er det jo med alt, vi gør. Vi gør det bare og håber, at det lykkes. Jeg ryster helt så hårdt, det er. Vi har lige flyttet vores tons tunge spisebord ud. Jeg glemte at filme det. Så nu får jeg lige lidt til reserverne her. Har været præget, at vi er ved at flytte ting nu her. Så det er vi i gang med her. Ryk rundt på ting. Lad os lige tage mig sammen. Hvad er der? Hvad kigger du på? Er det en dårlig vinkel? Lidt. Hvorfor? Man kan kun se dit hoved. Der er sat med gang i dit ansigt, når du det er så latterligt, det her. Men sådan er det jo, når man ikke skal flytte så langt. Så kan stueplanterne være bag på den lille havetraktor her. Hold kæft, hvor er det godt, hva'? Skal jeg lige vise den her lejlighed hurtigt? Det er så her, vi skal bo de næste, vi ved ikke, hvor mange måneder. Altså, som man kan fornemme på det, så bliver det på et tidspunkt et manderum. De skulle absolut op nu, dem der. De her to dartskiver, ikke nok med en, og det her arrangement. Og det er en bar, det her. Og herover der har vi et gigantisk fjernsyn, som han har flået ud af stuen derovre. Og så skal vi have seng herinde, vi skal have noget lille køkken og noget. Men nu er vi ved at flytte over. Ikke det. Fy for helvede, mand. Altså, det ved jeg sgu ikke lige, hvordan man gør. Fuck ad. Prøv at se den tale. Jamen, ja. Hvordan vil du have, at jeg får den ind under? Jeg kan gøre det. Ja, er det ikke nemmere? Jo. Jeg kan ikke fatte sådan noget her. Ad. Fy. Hvad gør man? Vi skal jo ringe til rottemanden. Kan den ikke have smittet hønsen eller sådan noget? Jeg ved det ikke, skal. Skal den bare i skralderen? Nej, der ryger ud på marken. Okay. Du kan lige gå med. Ej, er det rigtigt? Bare lige få slået lyset. Oh, fuck. Så står vi her midt i aftensmaden. Kom herud, der er en rotte.
Jeg er ikke voksen nok til det. Så er den derinde ved hønsene. Vi skal have fudet de huller eller gøre et eller andet. Vi har rottemanden herude, der kommer en gang om ugen, fordi vi har tænkt, der var gang i den. Fordi vi har haft mus på loftet. Sner det? Ej! Fuck, den vejer meget. Fy for helvede, hvor det bare fucking klamt dyr. Jeg, ved ikke helt, om det er den rigtige måde at gøre det på, det der. Men det er det, vi gør. Hvad gør man? Hvad siger du? Vil du rive væggen ned i dag? Jeg er lige kommet hjem her fra min lille uddannelse. Og så siger Mikkel, prøv at gå ind og kigge på gæsteværelset. Der har været gang i den her. Altså, wow. Der er der betongulv nedenunder, det skal bare... Hvad laver du derinde? Hold nu kæft. Ja, der er overraskelser hver dag. Oh, og forresten, endnu en rigtig fed overraskelse. Her forleden, der kommer jeg hjem. Jeg tænder lige noget lys her. Mikkel han siger, den er gal med håndvasken. Den er knækket. Hvad hedder den? Hvad hedder det? Apparatet, eller hvad hedder det? Armaturet? Hanen er knækket. Se her. Så har han stået her, han tænkte, han skulle lige vaske. Vasken er her. Så knækkede den sgu. Her. Så vi har faktisk ikke nogen vandhane. I køkkenet lige nu, hvilket er enormt problematisk. Du ser flot ud. Hvad er det, BVS'eren skal lave? Altså, med den toiletvogn, der skal BVS'eren sige, her kan I slå det til. Ja, lige klar. Jeg forstår det ikke. Jeg skal komme og pege. Hvor at vandklangen skal sættes til, så løber den her ned til toiletvognen, så bliver den sat i, og så kører det. Det kan være, at vi skal købe nogle nye sko til dig, hvis der bliver ordentligt i økonomien. Ej, nej, nej, skat. Det må vi lige se, om vi kan bruge det til. Det er også godt vejr, jo. Du sidder lige her. Vi skal sætte de kartofler. Vi kan også lige tage et spil dart nu, hvor der hænger to sæt deroppe. Her i vores stue. Damerne og drengene, de står herude og banker på. De har fået lov til at gå frit i dag, fordi solen skinner, og fordi vi er hjemme. Hej, det er Emma. Det er jo fuldstændig vanvittigt. Ser det vanvittigt ud? Nej, altså, men det er da bare, det har du da bare lige nu her, eller hvad? Ja. Sofaen er også væk. Tak. Så er det så nu, vi går i gang. Du kan ikke styre dig, eller hvad? Jeg synes, du går. Altså, jeg troede bare, du ville flytte sofaen. Hvad mener du? Jamen, altså, du har også slået en væg ned her, jo. Hvad så? De er fandme røde, de her sten. Det er da røvsygt. Tror du, de er der over det hele? Ja, det er det. Nå, så kan vi jo ikke lave den der murstensvæg, vi havde tænkt. De er så grimme, det gider jeg ikke have. Falder det fra hinanden? Det gør det. Er det noget bræller, eller hvad? Nej, det er fint. Så er vi da i gang. Vi skal åbenbart spise aftensmad over over nu her. Du skal over se? Jamen, jeg går med. Ja. Vi flytter i dag her. Nej, vi flytter ikke. Vi skal lige tage mig sammen. Nej, men vi skal spise aftensmad derovre. Vi skal sove herovre. Jamen det er sgu da også fantastisk, at vi skal det. Det er jo indtil toiletvognen kommer, for du gider ikke gå herover og tisse. Ej, ja, der bliver snestorm i aften. Jeg er spændt på herover. Har du lavet alt muligt? Du sagde i telefonen, jeg har ikke engang kun fjernet sofaen. Var det for at drille? Ja. Okay. Hold da op, skat. Så er der garderobe. Hello, boys. Hej, boys. Se, hvor hyggeligt det er. Så kan man bare lige gå ud her og sige hej til boys. Jeg synes, det er godt. Kartoflerne her, hvad sker der? Du rykker dem hele tiden. Ja, det er fordi, du stiller dem derovre. Se, hvor gode de er. Så godt, de skal snart i jorden. Nu har jeg lige været over i huset for at hente mit strikketøj. Og det sner. Det bliver jo snart forår. Men det er lidt svært at tro på lige nu. Hov, jeg skal sgu også lige tjekke til hønsene for satan. Gå her i mine klipklapper her. Så lige nu synes jeg måske ikke, at det er verdens bedste idé, det her. Men vi skal jo have en toiletvogn. Vi skal jo stadig udenfor, hvis vi skal på toilettet med den toiletvogn. Hej girls. Nej, er I alle sammen inde? 1, 2, 10. Dygtig. Du er flot. Så lige nu er det sådan, at vores skønne hus, det ligger her. Altså, det, man kan selvfølgelig ikke se noget ved det her snestorm. Men det bliver også lidt mere dramatisk. Specielt med klipklappen. Nå. Og så går man ligesom hele vejen her over gårdspladsen i stiv fucking kugling, kan jeg sige. Jeg får fanden mine fødder og mine hænder, at de er stivfrosne, når ind her. Hele vejen ind her, ikke også? Åh, oh, for satan. Hvad er det? Nå, ja. Og så ind her, jeg kan ikke se en skid. Jeg skal lige have noget lys op også. Og så kunne vi være her. Så meget for en lille strikketrøje. Kan du godt lide det nye hjem, Willy? Kan du lide det nye hjem? Om 8 dage flytter der et nyt medlem ind her på gården. Carla, som er vores hundevalp. Glæder du dig? Mm. Gør du? Mm.
Og vi har besluttet os for, at det var en god idé at gøre, når vi alligevel skal bo herover nu her, fordi så er der mindre, hun skal blive renlig på, og vi kan gå lige ud, og huset er splittet alligevel. Hun er en bernersene. Så en gigantisk hund, men det bliver ramme herover, hvis både begge katte og hunden skal være herinde i rummet. Mm-hmm. Det jeg er mest nervøs for ved, at du faktisk skal have nætterne, det er, at du kommer til at tage hende op i sengen. Og sådan her, kom her, du kan bare... For det må du bare ikke. It never stops. Hun er sød, når vi får hende, men det er hun ikke, når hun vejer 50 kilo. Og så er hun også sød, måske ikke være i sengen. Nej. Det er vitterligt, ligesom hvis jeg skulle ligge der en gang til. Prøv lige at kigge, er det ikke sådan her, som du... Det synes vi er godt. Det er altså sjovt, det der. Er det ikke sådan her? Tror hun bliver så høj her? Eller er det mere sådan her? Hvad siger du, Vinnie? Wow, wow, wow. Ej, det er... Det er selv en kinky shit, det der. Vinnie! Hvad siger du til, hvis jeg var en hund, nu hvad så? Hvad var det? Hvad siger? Ej, det her, det kan ikke gå. Skat, du ser helt fortabt ud. For satan. Hej, Sinebi! På søndag flytter Mona, Lisa og Picasso ind. Det er meget tidligt om morgenen. Hvad skal vi nu? Wow, wow, wow! Wow! Vi må i gang. Skat. Det er vigtigt, der er øjne på. Vi skal ned og hente Carla. Det er så spændende. Hun siger, hvor perfekt hun er. Genial opfindelse. Børnene leger. Ej, okay. Jeg synes bare, det er lidt hårdt. Det er simpelthen så dejligt, at der sker noget. Min opgave det er at passe på lille Carla. Jeg bliver bange, hver gang jeg græder.